Hvis Chanel her ser lidt våd ud, så har det måske lidt at gøre med, at det i dag har regnet med kærlighed. Chanel er nemlig en af de 91 vandrygtede hunde, der i mandags blev reddet fra en gård ved Næstved. Det eneste, vi så, det var bare møgkager over det hele. Vi så nærmest ikke nogen hunde. Det var simpelthen, ja, det var noget, man i hvert fald, hvis man ikke bliver rørt af det, så er der i hvert fald noget galt. I dag har det været stor badedag, for hundene skulle befries fra alt det afføring og tis, de var smurt ind i. Det er blevet meget pænere. Ja. Af de 91 hunde er to blevet aflivet. Men ikke alle 89 kommer til at få et nyt hjem. Vi har også nogle, vi ved, ikke kommer til at overleve det her. Hvor vi kan se nogle både adfærdsmæssige problemer, og vi kan se nogle sygdomsmæssige problemer. Kærligheden regner ikke kun ned over hundene fra medarbejdernes side. Nej, det vælter lige nu ind ad døren med folk, der vil donere ting til hundene. Alt fra tæpper til tyggeben til hundetrimmer til bamser, foder, shampoo. Det betyder bare enormt meget. Vi er fuldstændig overrasket over, at vi har fået så meget hjælp. Det er helt vildt, så det er bare fantastisk. Vil du have den? Nå, mere. Nu er hundene rene. I kærlige hænder. Ej, elskling. Og når de er blevet sundhedstjekket og adfærdsvurderet, kan de starte et nyt liv hos nye familier. De er jo bare fantastiske hunde. De vil bare gerne have noget kærlighed. Ikke? Ja. Kærlighed.